Her kommer der nogle tandpasta, hvor der er saccharin i, altså kunstig sødestof. Og det kan være, at du ikke ved noget om det. Men der er altså kunstige sødestoffer i stort set i rigtig, rigtig mange tandpasta, og det er svært at finde noget uden. Og du kan i hvert fald ikke finde noget uden kemi, uden MSG eller uden tilsætningsstoffer. Det er meget svært. Men her kan du se dem, der er saccharin i, og nogle af dem er der også sukralose i, som er så sødestof. Problemet er, at ifølge Miljøstyrelsen, så skal de ikke mærke, at kunstige sødestoffer er i kosmetik og i tandpasta. Det er ikke noget, der skal oplyses om, hvilket er noget langt ude, altså. Det burde oplyses om, at der er kunstige sødestoffer i. Vil du godt sige, det er ligesom, man har et aspartamprodukt, der skal der stå, indeholder sødestoffer for eksempel, hvis der er sødestoffer i. Så, men hvilken tandpasta bruger du? Kommenter gerne nedenfor her i kommentarfeltet. Og husk altid at læse varedeklarationen. Der kan stå for eksempel saccharin, sodiumsaccharin. Der kan også stå E954, hvis der er saccharin i produkt. Og husk på, at der også er saccharin i fødevarer, medicin, masser af medicin, vitaminer, drikkevarer, tyggegummi, lidecreme med mere. Og ifølge forskningen, så har saccharin en negativ effekt på blodsukkeret. Og som du nok godt selv ved, hvis du putter noget ind i munden, så optages det direkte af slimhinderne. Så det på en måde bliver, det optaget alligevel, hvis det er en tandpasta, du bruger. Så alt på det munden, det bliver også optaget i kroppen. Så jeg vil sige, at du skal helt undgå det. Men du får et link nedenfor her i kommentarfeltet til forskningen, så du selv kan gå ind og læse, hvis du har lyst til det. Så det er ikke så heldigt. Man skal generelt undgå kunstige sødestoffer og noget, der også påvirker blodsukkeret negativt, fordi hvis du er diabetiker, så skal du i hvert fald helt undgå det. Men også hvis du ikke er diabetiker, fordi det er ikke sundt generelt at rende rundt med et højt blodsukker. Det gør, at du er sulten jo. Så det er ikke godt, at du hele tiden bliver ved med at spise, fordi du får blodsukker op, for eksempel. Så prøv at tænke over det måske. Bliver du meget sulten, efter du har brugt tandpastaen? Eller får du det dårligt? Kommenter gerne nedenfor i kommentarfeltet her, hvis det er, at du får nogle reaktioner, eller du føler, at blodsukker stiger. Vi ses i næste video.